Nej, Mikael. Nej, vi kan heller ikke, fordi biler, man kan ikke køre. Nå, man kan ikke køre i bilarena. Kan man? Jo, det kan man godt. Det vidste jeg godt. Okay. Det er synes. Okay. Er det kun den channel, man kan ikke klare de andre? Det er lidt mærkeligt, men... Jo, engang kunne man. Jeg lander der, hus. Vi skal ikke lande sammen. Ellers er der ikke en skid. Ja, men man kan de der gule af på. Ja. Hey. Okay, drenge, vi er i hvert fald tæt på hinanden. Og drenge, hvis man finder noget healing, selvom det chop flashes, og man er lidt langt væk, så synes jeg bare pop det. Og jeg har 5 band. Fordi... Her er Mikkel. Ja, Bare pop det. Bare pop lort. Nej, nu er vi også... Nå jo. Ja, vi er ikke langt væk på hinanden. Her kommer. Pop lortet. Ja. En mand, han er her. Har du den her æg? Skaberen! Har du den her æg? Magnus. Men det så også nogen, der landede hernede i byen. Her har jeg lootet. Ja, jeg så en sommergrøn. Åh! Hallo? Ja, der er en... Ja! Sommergrøn! Quack! Han her, der kommer over til os, Magnus! Quack! Et hoppe! Ja, shake! Og... Fri! Nice, drenge! Ups. Ja, vi kommer. Ja, man skal det over. Ja. Ej, de er to. Nej, det er til tre. Ja. Hvad? Fuck, jeg er en laser i en skovtyper, 1 HP! Hvor low kan man lige være, altså? Ham der skovtyper, altså, hvor low? Det gik ikke fint af mig. Det gik ikke fint af HP, mand. Klamme høtte. Blåning. Dreng, hvis det næste game arena game er godt, så bliver det nok det sidste game, kirke. Nej, det tror jeg ikke. Der er sådan måske 35 minutter. Der er 27 minutter. For mig står der ikke, det er der, drenge.